Peter, tillykke med sejren i kvartfinalen. Nu er du i semifinalen, men lige tilbage til kvartfinalen. Hvordan ser du den kamp? Jamen altså, jeg møder den her unge thailænder, som er en farlig spiller, Thanong Sok. Han har flere gange, han har blandt andet slået Taufik, og har flere gange drillet nogle af de bedste spillere, så jeg vidste godt, at jeg skulle være klar. Men jeg vidste også godt, at han har brugt nogle kræfter i turneringen, og jeg havde jo en fridag i går, og selvom det måske gjorde, at jeg sådan ikke rigtig lige vidste, hvor jeg stod hen, så troede jeg også på, at jeg var stærkere i de lange dueller, end han var. Det var jeg også. Altså, jeg ligger godt fra start og med et højt tempo, god variation, som gør, at det er mig, der styrer. Og det bryder han så ikke om, og det holder jeg sådan set fast i hele vejen igennem, og det gør, at jeg kan løbe fra ham, og ikke sådan rigtig lukker ham ind i kampen. Det så i hvert fald på dit spil ud som om, at du havde godt af den fridag. Du så meget let bevægelig ud. Var det også sådan, du havde det? Ja, altså det skader jo. Altså med det program, der har været sidste uge og så videre, så er det rart at lige have en ekstra fridag. Men om man nogle gange, så får man også brudt sin rytme lidt. Og man ikke lige ved, om man måske bliver lidt stiv i det, og ikke har helt samme flydende spil, som man havde til at starte med. Men det fandt jeg i hvert fald rimelig hurtigt ind i, og jeg synes, jeg er klar til i morgen i hvert fald. Og i morgen, der ved du ikke helt endnu, hvem du skal møde. Hvem regner du med, du skal møde? Ej, jeg er ret sikker på, at det bliver Bunsak, også fra Thailand. Og Bunsak er en rigtig god spiller, som har vist, at han ofte kan spille rigtig godt i store kampe. Så der skal jeg være oppe på mit allerhøjeste. Men kan jeg det, så har jeg også en god chance for at nappe ham. Det bliver en hård kamp, tror jeg, med masser af lange dueller, og der skal jeg være klar til at arbejde med ham. Og hvis jeg kan det, spille med den samme variation, som jeg har gjort i dag, og det tempo, så kan jeg styre duellerne, og det er ham, der bruger kræfterne. Så det vil jeg forsøge at gøre. Så det ser ud som om, du har rigtig gode kort for at nå finalen? Nej, altså jeg har... Altså for Bunsak, han har ikke været i så mange af de her semifinaler, så han er sikkert sulten, men jeg er mindst lige så sulten for at komme i en finale igen mod Lee Chong Wei, så jeg giver alt, og så må vi se, om det er nok til at komme i finalen. Det er jeg sikker på.